Fodbold er meget mere end et spil med en bold. Børn, der ikke taler samme sprog, formår at kommunikere, så snart der er en fodbold med i lejren. Det så man ved MTG United for Peace Cup i Oslo i sidste weekend. From Estonia, Christian Kurim. Et velgørende projekt, som firmaet bag TV3-kanalerne står bag. Udover fodboldkampe mellem hold fra 12 meget forskellige lande, som f.eks. Danmark, Ghana og Rusland, så spillede de også med blandede hold. Her er samarbejde vigtigt for at få succes. Projektet køres i samarbejde med Nobels Fredscenter og Røde Kors, så børnene var med, da verdens største fredspris blev uddelt. 5 af børnene bliver fulgt tæt af et kamerahold, der besøger dem i deres hjemlande og viser, at fodbold kan være med til at skabe en større forståelse for andre folk, selv med store forskelle og forudsætninger. I en dokumentar senere på året kan seerne på TV3+ komme med tæt på børnene, hvoraf nogen kommer fra fjerntliggende børnehjem og andre fra fodboldelite-klasser. Men alle med én ting til fælles: fodbolden, der kan forene folk på tværs af grænser. Velkommen tilbage til Onsite.